jeg var ung, der ville jeg gerne være populær blandt pigerne. Så jeg begyndte til dans, og jeg købte mig endda en mundharmonika. Med håb om, det skulle øge mine chancer. Efter kort tid, der valgte jeg desværre at stoppe med de her ting, fordi jeg ikke så store nok fremskridt i mine resultater. I dag kan jeg se, at jeg havde en masse dårlige undskyldninger, og jeg er utålmodig i forhold til at forfølge mine drømme. Er du en, der bruger dårlige undskyldninger og let giver op, så tilmeld dig vores næste seminar nær dig og lær de redskaber, der skal hjælpe til at finde den indre styrke.